Hej alle sammen, og nu har jeg taget miljøbrød med. Vi skal smage tomat. Jeg kan ikke lide tomater. Det er min dårligste, eller jeg kan ikke lide tomat. Det er mit værste frugt, og han kan godt lide tomat. Så jeg har taget en brækskål Måske kan jeg ikke lide det her. Brækskål med, så jeg... Det ligner faktisk fersken. Fordi... Ligner det ikke fersken? Og man skal spise den helt. Se, det ligner faktisk fersken. Nej, det synes jeg ikke. Jo, det synes jeg ikke. Lige derop. Men kan du bare det i mave? Kan være lige. Jeg havde men jeg kan så op med det samme. Du må lige. Og han kan lide det, kom. Vi skal stå her. Nej, ikke nu. Okay, vi ser altså. Jeg har brækskål, fordi jeg tror nok, det er mig, der brækker sig mest. Og dem, der ikke spiser en hel, har tabt. Så vil han. Og hvis man spytter den ud, så har man også tabt. Du må lige. Jeg ved det, mand. Jeg spytter aldrig tomater ud. 3, 2, 1. Det spytter så til. Jeg er ret tabt, mand. Hvorfor kan du lide tomater, mand? Mand. Spis den, mand. Du har tabt. Se, man ikke spytte ud. Du har tabt, simpelthen. Jeg kan ikke mere. Du har tabt. Godt. Det smager ligesom sådan noget fersken. Vi ses. Og det var den her video. Jeg er lige tilbage nu. Jeg har lige skyldt min mund. Fordi jeg har spyttet min ud. Jeg skal lige gøre sådan der. Det er klamt. Men bare lad være. Jeg har spyttet min. Se, jeg har spyttet noget ud i min. Han har ikke spyttet sin ud. Fordi... Jeg spytter bare ud, hvor vi skal slette videoen. Tak så meget. Husk at like. Vi laver lige en til video efter, hvor vi laver wrestling tricks. Okay, det var så ham, der vandt. Like og skriv, om han er god eller sej. Jeg kan lide tomater. Han er sådan nu. Skal vi lave? Ja, det var den her video, vi skulle lave i dag. Tomatvideoen. Jeg tror... Kunne du have sagt det lille dreng? Ja. Husk at like og subscribe. Skriv i kommentaren, hvad jeg skal gøre næste gang. Ja, så må I bare have det. Ja, det er aften nu. Som helvede til. Så må I have det, som det ser ud af helvede til. Som Armin siger, hej, jeg vil ses næste gang. Skriv i kommentaren, hvad jeg skal gøre næste gang. Hej. Kan I sige